For at betjene mit alarmsystem fra telefonen, så åbner jeg min MyJabraTron-app. Herinde der har jeg de forskellige områder listet. Der er sommerhus, der er logbog. Logbog, det vil så sige GPS-tracking på bil og køretøjer. Og så har jeg et mindre alarmsystem, vores store alarmsystem nede på kontoret, og så vores alarmsystem i hjem. Hvis vi kigger på hjem, så kan man se, at der er et rødt symbol ude til venstre, der symboliserer en alarm. Over til højre kan man se, at der er 11 områder, der er slået fra, og et område, der er slået til. Det røde symbol symboliserer selvfølgelig, at der har været en alarm, eller der er noget galt. Og vi kan også se oppe i toppen her, at den skriver manipulation. Hvis vi trykker på den, så kommer den så frem og siger, at der er sabotage. Det er på det store værelse, og så området, det er skallen i kælderen. Og så kan man så se nedenunder, hvornår indtraf den her sabotagealarm. Derudover så kan jeg så styre alle mine forskellige områder. Hvis jeg fx vil slå vores køretøj til, jamen så kommer den op og beder om en kode, og vi taster sådan en demokode, og så slår den så bilen til. Så er alarmen i bilen slået til, og hvis jeg så i morgen tidlig ønsker at slå den fra, jamen så trykker jeg på den grønne, og så slår den bilen fra. Grunden til, at den ikke spørger om koden nu her, hvor jeg lige slår den fra, det er fordi, at efter jeg lige har tastet koden, jamen så går der lige et par minutter, før den spørger til koden igen. Ellers så kan jeg bare toggle igennem de forskellige områder, jeg kan styre fra mit områdekontrol her. Ellers så kan jeg gå direkte til betjeningspaneler heroppe i toppen, hvor jeg kan vælge igennem de forskellige betjeningspaneler, der sidder rundt omkring i huset. Så kan jeg fx se her gulvvarmen, det kan vi slå fra, det er der ingen grund til, at det kører nu. Og musik, det kan vi så tænde, og på den måde så kan du så styre de forskellige ting i huset. Hvis vi går videre, så har vi så et betjeningspanel siddet nede ved porten, det kan vi ikke styre herfra, og så har vi et betjeningspanel på den indersiden af garageporten, der så kan styre garageporten. Jeg har også mulighed for at direkte styre alle betjeningspanelerne herfra. Der har jeg for eksempel nogle forskellige dioder, der sidder og lyser alt efter hvad der står åbent og lukket i huset. Jeg kan styre musik også herfra. Jeg kan åbne garageporten eller få besked, hvis garageporten står åben. Jeg kan tænde udendørsbelysning osv. Jeg har også temperatursensorer siddende. Så kan jeg gå ned og sige, hvad er temperaturen i garagen? Og hvad er temperaturen nede i vores fyr? Og hvad er temperaturen udenfor? Lad os prøve at kigge på udendørstemperaturen. Så kan jeg gå ind her og så se, hvad er temperaturen været over det sidste stykke tid. Og så kan jeg se oppe i toppen, der er dato og tidspunktet. Men, og jeg kan så gå ned her, der bliver det så minusgrader, så sige, jamen, hvor koldt var det der? Jamen, så kan man så toggle ind på de forskellige tidspunkter og sige, jamen, klokken 1 var temperaturen minus 1,2 grader, klokken 2 var den minus 1,5 grad. Og det er super smart, fordi du kan også bruge det til andre ting end bare at se, hvad temperaturen er udenfor. Du kan også bruge det til serverovervågning. I serverrum for eksempel, eller i køleskabet eller fryser på restauranter osv., så kan du sætte den op til at få alarmer, hvis temperaturen bliver høj eller lav. Så kan jeg gå ind og sammenligne med andre temperatursensorer, jeg kan gå ind og finde en bestemt dato osv. Jeg kan også gå ind og se, hvad jeg bruger af strøm. Der kan jeg gå ind her på en strømmåler og se, at jeg bruger så mange kilowatt. Det er sådan et modul, vi kan installere i din elmåler. Og så kan jeg gå ind og se, hvad jeg bruger jeg strøm i forskellige perioder. Og så kan jeg så zoome ind på det og så se timerne også. Så jeg går ind og se, at klokken 1 i nat, der brugte jeg så 0,4 kilowatt. Og så kan jeg så zoome ud og så se på datoer. Således. Så kan jeg så se på de forskellige datoer, hvad vi bruger strøm. Så det er også meget smart. Men hvis nu, at vi for eksempel gerne vil have en alarm, hvis strømmen overskrider et vist niveau, eller temperaturen overskrider et vist niveau, så kan jeg gå ind ned i bunden her og trykke på mere, og så på beskeder. Og så kan jeg sige, at jeg vil for eksempel gerne have en push-besked. Og så kan man så vælge, skal det være alarm, eller skal det være, hvis et område aktiveres eller deaktiveres, eller hvis der kommer en fejl, eller hvis der er et billede. Eller så kan jeg gå ind og sige her, jamen for eksempel temperaturen udenfor, det kunne så være et serverrum eller et eller andet. Så kan man så sige, hvis temperaturen er højere end, og så det skal være hele dagen, og så kan jeg så vælge værdien. Hvis temperaturen i serverrummet kommer over 20 grader, jamen så vil jeg gerne have besked. Så er det faktisk bare således.
Sådan, så er temperaturalarmen slået til. Slå den lige frem med det samme igen. Sådan. Og ellers så kan du også på elmåler gå ind og sige, at jeg vil gerne have en besked, hvis vi kommer over så og så mange kilowatt. Så vil jeg have besked. Men det kan fx kun være om natten. Hvis nu den bruger fx mere end 0,6 kilowatt om natten, så er der noget galt. Og det kan du så vælge, om det skal være pushbeskeder eller e-mails, eller hvordan du vil have besked. Derudover så har du mulighed for at gå ind på historik. Og så kan du gå hen og se, hvad har folk brugt, og hvornår, og hvordan fungerer det. Og hvem har gjort hvad. Der kan for eksempel se sabotagealarm, og sabotagealarmen, den er afstillet af teknikere, og så kan du se ellers, hvad der har været alarmer, der er kommet, og hvem der har slået områderne til og fra osv. Og det gemmer de sidste 2 millioner hændelser cirka. Derudover så har du mulighed for at gå ind og se billeder. Hvis der har været alarm, så kan du finde den alle billederne herinde. Du kan også gå ind og tvinge den til at tage et billede her nu. Derudover så har du mulighed for at gå ind og dele det. Så du kan gå ind og sige, at jeg vil gerne have andre, de må betjene mit alarmsystem. Jamen, så kan du gå ind og oprette andre brugere herinde. Så vælger du så herinde, hvad må de og hvad kan de. Alarmen tager frem, og de kunne styre garageport og alle sådan nogle ting, der styrer man henfra. Så har du også mulighed for at ændre folks brugerkoder. Så det vil sige, at nu tager vi lige vores egen kode her. Så kan man så komme ind og ændre på alle de koder, som brugerne har. Så det kræver så, at man har rettigheder til det, men så kan man gå ind og sige, at jeg vil gerne have, at de skal have en anden kode, så kan man bare ændre det herfra. Så man skal ikke have teknikere ud for at ændre koder. Man kan også gå ind og se, at alle enhederne har det godt, altså sådan en status. Det er for at se, om der er batteri på sensorerne, er det tid at få skiftet, skal man ringe efter en tekniker, eller er alt, som det skal være. Så kan man gå herind og se alle de forskellige moduler. Og så kan man klikke ind på den og se, at den er aktiv, og man kan så blokere den, hvis det er et rum, der skal males i, man ikke gider have alarm fra eller sådan noget, så kan man så blokere enheden herfra. Så på den måde kan man faktisk få lavet det meste, bare via sin app.